Jeg er Mette, og jeg er, hvad hedder det, arkitekt. Og jeg er forsker ude på arkitektskolen, hvor jeg leder et center, der hedder Center for IT og Arkitektur. Så skal jeg lige huske den her. Sådan der. Og der undersøger vi, hvordan computer de ændrer den måde, vi arbejder som arkitekter, og hvad det er for nogle effekter, de har på vores måde at tænke rum på, både socialt og kulturelt, såvel som teknologisk. Så ikke kun, kun på det teknologiske plan. Og vi arbejder gennem en praksisbaseret forskningsmetode, som handler om at bygge forsøg og bygge måder, altså installationer og demonstratorer og prototyper, for den måde at gennem selve eksperimentet og teknologien at undersøge, hvad det er for nogle konsekvenser, teknologier kan have på den måde, vi bygger på. Og de sker så meget gennem udstillinger, så vi har en udstillingspraksis. Så det, jeg ville fortælle om i dag, det var så handlet om nye materialer, og jeg vil vise fire forskellige perspektiver på den måde, vi kunne tænke, hvordan nye materialer bliver udviklet på. Og mit hovedtema, det jeg gerne vil fortælle om, det er, hvordan den digitale formgivningsproces betyder, at vi som arkitekter kommer til at have meget mere at gøre med materialeudviklingen. Så ideen om, hvordan den digitale fremstilling faktisk ændrer vores materielle praksis som arkitekter. Så måske så kunne man så tænke sig, at den her idé om den digitale fremstilling og at de her idéer om interface, at de gør, at vi kommer til at skabe en ny materiel kultur i arkitekturen. Og så kunne man så spørge, hvorfor? Hvorfor er det vigtigt at arbejde med nye materialer? Det er vanskeligt, det er dyrt, det har en masse andre former for besværligheder omkring sig. Men det handler, tror jeg, meget om, at man skal bygge en lettere arkitektur. Og der er rigtig gode grunde til at bygge lette arkitektur. Sådan en bygning som den her, den er jo ikke spor let. Og man kan sige, at arkitekturen ikke normalt har noget specielt ønske om lethed. Tyngde har rigtig mange gode grunde til at være der. Men i det, at vi begynder at bevæge os ind i en ny form for kultur, hvor de økonomiske og teknologiske overvejelser i forhold til materialefremstilling og transport bliver del af den måde, vi arbejder på, så tror jeg, at ideen om det lette materiale, den lette bygning, bliver en helt anden form for relevans i vores bygningskultur. Så det er den materielle, kultur, det er det, som den kan gøre i fremtiden for os. Så i dag, der arbejder vi jo næsten alt materiel fremstilling sker gennem digital fremstilling. Så der findes næsten ikke nogen maskinhaller, der ikke er digitalt styret. Vi er vant til sådan nogle her billeder, og vi er vant til billeder og ideen om robotter i store, tomme maskinhaller, der arbejder 24 timer i døgnet. Og det er helt klart den måde, som materialer bliver skabt på i dag. Og i CITA, der arbejder vi meget gennem at prøve at forestille os, hvad der er for nogle forskellige maskiner, som kan skabe forskellige former for materiel detaljering, og hvordan vi igennem et skalaforhold begynder at ændre den måde, vi arbejder med materialer på. Så den måde, at vi bearbejder materialer gennem skæring, gennem fræsning, gennem bøjning, kan betyde, at vi som arkitekter faktisk drager hele ideen om fremstilling ind i formgivningsprocessen. Det skaber faktisk et nyt sted for fabrikationen. Det skaber et nyt sted for den måde, vi tænker forholdet mellem arkitekturens formgivning og arkitekturens fremstilling. Og for at forstå det, så tror jeg, det er rigtig vigtigt at forstå, hvad det er, der egentlig er sket med digitaliseringen. Så digitaliseringen, den er vi meget, meget vant til i dag. Men det er kun 30 år gammel paradigme. Og ideen om, hvordan vi faktisk tegner i digitale programmer, de kan godt virke som om, at de er næsten ligesom det er at tegne på papir. Men det, der skete dengang, vi tegnede på den her slags redskaber, det var, at vi arbejdede i et absolut rum, hvor vi tegnede hver øjeblik af linjen. Så det, der sker i sådan et her rum, det er, at vi begynder at kode forholdet mellem punkter i rummet. Det vil sige, at vi begynder at arbejde fundamentalt relativt. Nogle gange så er de relationer fuldstændig ligesom linjen, man tegnede med blyanten, men hvis vi begynder at kigge på andre former for tegningsmetoder, så kan vi begynde at se, at vi kan kode de her forhold aktivt eller dynamisk, og så kan vi skabe sådan nogle her varierende former, hvor der bare sker en lille smule variation mellem hver element.
Og det er rigtig interessant i en industrialiseret fremstillingsteknologi, fordi at det ikke rører ved ideen om, at man stadigvæk arbejder i masseproduktion, men i stedet for, så rører det bare med, at vi varierer hver element bare en lille smule. Og det kalder vi mass customization eller file to factory. Det vil sige, at vi tegner direkte til fabrikshallen. Og mass customization betyder, at vi specificerer hver del af byggeriet som en enkel individualiseret ting, men den er stadigvæk masseproduceret. Så jeg tror, at hvis vi tænker på, hvordan den her digitale platform ændrer den måde, vi arbejder med materialer på, så tror jeg, der kommer fire forskellige former for idéer. Der er sikkert flere, men nu fortæller jeg om fire. Og den første er en ny brug af gamle materialer. De digitale medier tillader, at vi kan arbejde med en helt anden form for kompleksitetsgrad. Det er egentlig ikke fordi, at maskinerne er specielt anderledes. Det er stadigvæk fræser og boremaskiner og save osv., som vi arbejder med materialerne på. Men fordi at vi har generative programmeringsprocesser, med hvilket vi kan lave tegningsformer, der har højkomplekse former, og fordi at vi ikke nødvendigvis skal kommunikere hver variation til dem, der fremstiller, så tillader det os en ny økonomi. Selvfølgelig kunne vi sagtens bygge de her ting før, men det skaber en ny økonomisk ramme rundt om det. Og det betyder, at vi kan drage ideen om, at det højdetaljerede materiale ind i vores måde at arbejde med arkitekturen på. Så det her, jeg viser her som vedder, det er resultater fra CITAs forskning over de sidste 5 år. Og det her projekt, det hedder DevA, som var et samarbejde med MAP Tegnestue, hvor vi arbejdede med laserskæring af stålplader. Og gennem laserskæring fandt vi ud af, hvordan vi kunne detaljere pladerne meget højt, og for dermed at få, hvad hedder det, for dermed at kunne sætte bukkeflader i materialet og lede til en ny måde at kunne konstruere skalkonstruktioner på igennem de her celler, vi så boltede sammen. Så materialets stivhed bliver styrket igennem, at vi folder det, og at vi bukker det sammen.